Så den i weekend, hva'? Det er vildt så mange lektier, vi har fået til i morgen. Kan vi gå op til baren, Julie? Irriterende, altså. Jeg forstår bare ikke, hvorfor hun tror, at vi skal gå rundt og være venner. Hej, flotte fyr. Hukker du lige op med en strawberry deal? Jeg skulle være lidt mere stiv i aften, hvis jeg skulle ud og flække en fyr. Man skal jo gøre så umage, som skolen skal, ikke? Ses på mandag, Jonas.